tredje sæson i træk er Bakken ved os klar til slutspillet i Fibbe Jørgen. Slutspillet indledes i aften med den første kvartfinale mod modstander Bakken ved os tidligere har haft det rigtig svært ved at besejre. Kvartfinalen spilles bedst af to reserverne fra de to kampe sammen for at finde ud af, hvem der er kvalificeret til semifinalerne. Velkommen til European Night, det var Louis Kohan. Velkommen til White Party. Velkommen til Kæsler. En stor aften er i vente her i Aarhus, hvor Bakken ved os hjemme tager mod Smoky Minsk. Inden vi kommer alt for godt i gang, har vi første interview med en af spillerne fra dagens kamp, Simon Bjørnebo. Bakken ved os. I så i aften hul på FIBA Euro Cup, som blev afgjort af to kampe i en hjemmeudeformat. I så i aften mod det hviderussiske hold til Smoky Minsk. Hvor vigtigt er det for jer at få en sejr her på hjemmebane, og hvad tror du chancen er for, at I vinder? Jeg tror chancen er okay. Altså, jeg tror, Anders Sommer han udtaler 50-50. Den tror jeg holder lidt fast i. De er rigtig gode. Vi er også dygtige, og vi vil bare gøre alt for at komme godt fra start, fordi vi ved, at det bliver svært at rejse til Minsk. Der er langt, og vi kan, eller, de fleste kender stedet, men det er en svær hal at vinde i. Hvordan har I forberedt jer til sådan en kamp her? Der har været rigtig meget video, der har været mange træninger og teknisk. Helt ned på, på de hele marginalerne, som vi ved, der kommer til at være i spil i dag. Så. Jeg tror, du bliver sådan faktorerne. Er det inside-spillet, eller kommer I til at skulle straffe den bag trepointsen? Jeg tror, det er rigtig meget tempo for os i dag. Hvis vi kommer ud og løber hurtigere end dem, så kommer vores træer også til at stille og roligt, og det samme med forsvaret. Og så har de en tendens til at spille lidt langsommere, end vi gør, og det skal vi bare udnytte til vores fordel. Nu har jeg haft en pakket kalender her i februar, og det kommer så ikke til at se meget bedre ud her, når slutspillet starter. Hvordan er vekslen mellem at spille europæisk og så at spille for eksempel mod Wolfpack her forleden? Kan I bruge sådan en sejr til noget? Er det et selvtillidsboost, selvom det er et Pro-B-hold? Ja, det er det, men lige med Wolfpack var der også lidt historie af, at de slog os her tidligere i år, så vi var klar på at vise, at det var selvfølgelig en fejl på vores side af. Så ja, det kan man bruge. Alle fik lov at spille, alle kom i gang og fik løbet. Og vi træner så meget, så det med at spille kamp, det er altid sjovt. I forhold til slutspillet, som ligger her rundt om hjørnet, så kan jeg godt sige, at I nok forventer at komme i finalen og måske også en pokal. Men er der nogle hold, som måske kan gøre det svært for jer? Jeg tænker måske på Randers, der igennem sæsonen har slået jer et par gange. Hvad tænker du i forhold til det? Jamen helt sikkert. Jeg tror, vi har respekt for alle hold, eller det ved jeg har, fordi Svendborg spillede op med os. Vi har spillet en tæt kamp med Næstved. Vi har spillet tæt kamp mod Horsens. Vi har tabt til Randers, så vi skal være klar i hver kamp. Det ved vi også godt. Kan du lige her til sidst give slag på tasken, hvad du tror kampen ender i dag? Det ender med en sejr til os. Tak for det. For tredje år i træk gælder det kvartfinale af FIBA Europe Cup for Bakken Bears. Efter to gode spil står de klar i dag til at spille hjemme og i næste uge på udebane mod Smoky Minsk fra Hviderusland. Hviderusserne har ligesom Bakken Bears klaret sig flot gennem de to første gruppespil, men nu er der altså knaldet faldt for begge mandskaber. Velkommen indenfor i varmen i Vejleby-Skovhandlen, der i dag er det hvidt hele vejen rundt, og dermed skaber en fantastisk ramme for det her vanvittigt intense opgør, vi har i vente. Velkommen også til dig, Niels Christian. Mange tak. Jeg er glad for at have dig her i dag, det må jeg sige. Jeg er glad for at være her sammen med dig. Ja, jeg glæder mig også. Ja, det er fedt. Niels Christian, du glæder dig også. Jeg glæder mig rigtig meget til den her kamp. En kamp, som Simon Bjørnebo siger i interviewet her, en kamp kan gå hen og blive sindssygt tæt, og kan blive afgjort på marginalerne. Minsk, et helt sindssygt dygtigt mandskab, og det bliver jo i virkeligheden bare underbygget af det her med, at de ikke engang spiller i den hjemlige liga, men altså bare bliver ploppet direkte ind i semifinalen derhjemme, når den skal spilles, og så ellers leger rundt med andre østeuropæiske tophold. Og, ja, ja. Det er sindssygt det her. De er slet ikke med i meningsskud, eller i det almindelige gode spil, eller vindernes slutspil, og de kommer først ind i semifinalen i hjemme, og har altså deres anden og tredje hold til at spille i den bedste hviderussiske række også, så de
de hygger vist også lidt rundt og gør det faktisk meget godt, de, deres andet og tredje hold. I hvert fald deres andet hold, helt sikkert. Men altså, det, selvom de kommer fra måske en liga, der ikke er udfordrende for dem, så har de, altså, så har de stadig et vanvittigt højt niveau. Ja, jamen, lige præcis. De spiller jo så rent faktisk ret godt i den her VTB-liga, som den hedder, med andre af de store østeuropæiske basketnationer og hold der. Så jeg vil sige, det er et hviderussisk hold, som kommer med høj klasse i dag, og altså på trods af, at bakken står på oddset til at være en lille smule bedre, så er der altså ikke noget bakken bare kan forvente. Der kommer til at være masser af intensitet i den her kamp, og ja, der skal være fart over feltet på bakken, for at de kommer godt i gang. Ja, man må forvente, at den her hjemmebane også kommer til at give en kæmpe fordel, også i forhold til det, vi ser hos bootmakerne. De er altså faktisk lige klare favoritter i dag, Bærs, men det er altid svært at gå ud for sådan nogle odds der, men vi må se, hvordan det bliver. Altså, ja, lige præcis. Fordi det handler også lidt om, hvordan de kommer på start og så videre. Nemlig. Så det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Med en fyldt hal, så har de i hvert fald et godt udgangspunkt. Ja, en fyldt hal, der har fået eller blevet udstyret med de her hvide trøjer til whiteout i dag. Altid en fed ramme omkring de her kampe, og jeg synes, det er fedt, at bakken har nogle sponsorer, som er villige til at gøre den her slags events mulige. Og om ikke andet, så har man en fed souvenir med hjem på kampen. Det har man gået godt. Forhold til både en billet og en t-shirt for at komme til dagens kamp. Men Christian, vi er faktisk ikke så langt fra at skulle gå i gang nu, så vi... jeg ved ikke, om du tager os gennem starting lineups. Vi kan da prøve. Vi har på bakken indtil videre Adam Adabo, Ryan Evans, Ty Longway, så tror jeg, vi får Darko Jukic og Michelle Diouf. Yes. Så skal jeg fortælle jer, hvad der så kommer. Så bliver vi lidt udfordret. Vi kender dem ikke lige som lige på stående fod. Spilleren for det hvide russiske hold. Der er vi ikke lige så gode, men jeg synes, jeg kan se, at vi har Dominus Burnett. Så yes. Har vi også Alex Gavrilovic. Så har vi også Rob Lowry, så vidt jeg kan se med det. Man er ikke i tvivl om, hvem han er. Det er altså meget velkendt langt hår her. Så er altså rigtig, rigtig vild ud. Og ikke kunne få lov til at færdiggøre det. Jeg ser også Yevgeni Belyankov. Ja. Og så ved jeg faktisk ikke, om vi har sagt det. Og så selvfølgelig Maxim Salaj. Ja. Og Niels Christian, med det sagt, så tror jeg bare, at vi kan sige god fornøjelse til dem, der følger med derude. Det skal nok blive en vild omgang, det her. Forhåbentlig bliver det en spændende kamp, og altså, så kan det godt være, at bookmakerne mener, at den hælder til bakkens favør. Men altså, bakken har jo selv været ude, eller Anders Sommer selv været ude og sige, at det er en 50-50 kamp. Det er det. Og det tror jeg sådan set også, det kan være meget rigtigt. God kamp i hvert fald til jer derude, og det er Smukke Mins, der starter med bolden. Spiller man skal holde øje med, det er netop ham her, Maxim Salaj. Ja. Ham går de meget til, og altså en spiller, som både kan gøre det udefra og indenfra. Og så fik vi altså Gavrilovic med to første. Så jeg skal få en god start i angrebet, hedder det. Det var i virkeligheden også noget af det, Simon Bjørnebo var inde på i det her interview inden kamp. Altså, at de skal ramme mindst med et højt tempo. Ja. I virkeligheden også noget, som vi har snakket om rigtig mange optagter efterhånden. At det er en af nøglerne til, at bakken de er spiller på højt niveau. Det er simpelthen det med, at de får et højt tempo, ja, og får masser af pres på i forsvaret, så får de en masse ting. Også gode ting ud af det. De snakker om det her med, at Smoky gerne vil spille meget langsomt i forhold til det, så ja. Hvis man kan få dem ud af den comfort zone, så har man allerede et godt udgangspunkt. Den dykker for Gavrilovic. Der starter altså med de første 5 point for Smoky Minsk. Her synes jeg, at bakkens angreb ser sådan en lille smule sløvt ud. Ja, sådan lidt shaky. Så er det bare, at vi gjort noget ved det. Det er altså ikke, men Ty Longway følger egentlig fint op, men får altså ikke sat den i. Ty Longway har igennem en længere periode nærmest fuldstændig været ejet det her angrebs-rebound-spil. Ja, det har faktisk været ret vildt. Det har både været i den danske liga, men
faktisk også i de europæiske kampe. Ja, det har faktisk været ret vildt at være vildt til. Ryan Evans går direkte mod Salas. Ja, altså lidt større Salas end Ryan Evans ser det ud til. Men Ryan Evans har noget på fødderne. Ja, det har han i hvert fald. Altså her fra start, og vi scorer bankens første, to. Og ja, basket er en sport for alle. AGF-cheftræner David Nielsen, han er altså godt over at køre over de to point for Ryan Evans her. Ja, han har lige kommet fået plantet numsen sædet, og det var altså ikke, der skulle ikke gå lang tid før han fik den op. Nej, importeret direkte fra Esbjerg efter deres kamp der i går. Gør vildeligvis der er skæv her. Så bliver det bakken bæres bold. Øj, det er så fuldstændig pakket. Øj, der er Lowry lidt for hurtigt til Burnett. Ja. Og en lille højt pres her for Minsk. Så skal de altså over midten deres. Evans bliver ved med at gå mod Salas, det er virkeligheden. Europa, Europa, de er 3 point. Så er vi i gang. Det kunne sagtens være noget, Evans har fået at vide inden kampen, at han skal prøve at gå på kroppen af Salas for at måske trække nogle fejl og få ham i fejlproblemer. Ja, og så tabte ham lidt for noget energi. Ja, nemlig. Han er, som Michel Liu skyder 42% på 3% i en turnering her. Ja, fuldstændig. Fuldstændig sindssygt, det han er gang i. Atvittigt. Salas. Ong vej med rebounden, så er det bare afsted for Bears. Så er det nemlig tempoet den anden vej, der skal fungere. Finder Evans. Fint start for Bears, også godt nok lige efter lidt problematisk at komme bagud 5-0, men altså også bare rigtig fint igen her med det samme. Og ser altså også ud til, at de bare vil trykke speederen i bunden hver gang de har muligheden. Darbo, 3 point. 3 point for Adam Darbo. Og ja, skyder altså også 44% i den turnering her for 3-pointslinjen, så ja. Det er et par gode drenge, der har fået i gang derude. Det må man sige. Også for at sætte op til mulighederne, det er jo det, der også handler om. Lowry, 3 point. Værsgo. Svar direkte tilbage i Nordarbo. Nu skal han have noget hjælp her. Ryan Evans. Darko går mod Salas. Step back. Vi kan se, han går altså også meget efter de her rebounds, Songway. Ja. Det er også et af de punkter, hvor Bears, de som altid kan vende kampen til deres fordel. Ja, det må man sige. Altså, det har vi også set gang på gang. Salas. 3 point til ham. Og fin start for mindst bag 3-pointslinjen. Skyder altså også 38% bag 3-pointslinjen, Salas. Så en god allround-spiller også. Ja. Er også en af mindst sådan, mest effektive spillere, hvis man... ser lidt på tallene. Igen Evans mod Salas træder uden for banen her. Ja. Prøv at sige, tager vi skud her, Flowery. Se, det er meget langsomt at spille, mens vi spiller ikke. Oj, og long way. Meget hurtigt her, men efterlades et matchup. Oj, god rebound der Gavrilovic. Får vi 2 point mere til ham. Og også fået en solid start på den kamp her. Også en af de spillere, som... nu var det godt nok lige på en rebound her, men en af de spillere, som mindst gerne vil have i gang. Ja. Og også spillet yderst fornuftigt i Europe Cup. Ja, det var det, man sige. Oj. En lille misforståelse her. Og så tilser man kan få 2 point mere til Gabriel, hvis det kan vække lidt ud af kontrol, og så skal det altså gå stærkt den anden vej for Bears. Tager long way. Jeg vil gerne have haft luften i stedet for. Jokic strækker en fejl på Burnett.
selvfølgelig på gulvet her. Vi får det første skift. Thomas Lærke, der er ved at gro lidt hår ud. Ja. Efter, kan vi vide, om det er efter han har startet et lille reaktionsliv i siden af basketlivet. Han har besluttet, at han skal have lidt mere hår på hovedet. Godt spørgsmål. Der er, altså, så man kan rive noget mere ud. Ja. Det kan være, det er derfor. Ja. Oi, Laurie. Gode bevægelser. Og to point til ham. Godt lagt i. Thomas Lærke er jo også en spiller, som fra tid til anden har... Et europæisk niveau, der er til at tage at føle på. Det må man sige. Lidt i stil med Michel Diouf. Ja. Ikke selve spillestilen, men mere at de virkelig kan vise sig at være x-faktor til de her europæiske kampe. Det må man sige. Altså, han spiller som Lærke, kommer på bænken i de kampe her. Det er jo guld værd. Ja. Altså, hvis han kan ramme en af de dage, hvor han rammer 3-4 trepointsskud. Det er altså bare en ren guldmine. Ja. Med to strafkast, Michel Diouf. Så befinder Bakken sig jo ind i en situation, de normalt ikke er så vant til at være bagud. Nej, tidlige kampe. Tidlige kampe, nemlig. Det er rigtigt. De har virkelig været gode på starten i de sidste kampe her. Ja. Både Europa og faktisk også Danmark. Men de har prøvet før det her med at komme bagud også i starten af sæsonen, ja, ja. Og så komme tilbage fra det. Godt move her. Oj, ja, godt taget her. Ja. Ja, nu skal vi starte to af de drenge her, der hedder Ljotic. Den ene her, nummer 10. Og så Vitali. Vitali, ja. Han vil altså gerne også i gang. Thomas Lærke, 3 point. Hver to. Tre point til Thomas Lærke, og det er det, vi her vi snakker om. Hvis det her, det kan starte på bænken. Også Nimrod Hilliard, der også kan ramme, ja, det her. Ja, præcis. Virkelig være et vildt boost på bænken. Bernat, 3 point. Åh, de er altså virkelig kommet i gang ude bagfra. De skyder sindssygt godt lige i øjeblikket. Tager altså deres angreb for nogle, hvad skal man sige, helt basale basketprincipper. Det her med at bare gå en mod en. Ja. Angreb, og så få forsvaret til at flytte sig, og så, ja, bare levere ud derfra. Præcis. Det har de virkelig gjort godt fra starten. Salas over for Diouf. Oj, det ligner en ført bold for Michel Diouf, det der, synes jeg. Han bliver ikke dømt, men brænder til gengæld også skuddet. Oj, dyb træer, Laurie. 3 point! Og så er det altså nødvendigt med en timeout. Bakken Bæres bag med 11 point efter 8 minutter. Lidt en vild start for Minsk også. Altså, de har svært ved at brænde ud fra. Ja, helt vildt. De har bare... Ja, de har fundet rytmen. Det må man totalt sige. Totalt. Så vil man sige, det der skud, det er måske et af dem, man kan leve lidt mere med. Virkelig en dyb omgang. Så meget fornuftigt af Steffen Wig lige at prøve lige at sætte stopper på det her, der er gang i for Minsk. Altså, som sagt, der er jo ikke noget, der er afgjort efter den kamp her i dag, men det er dømt at tage til Hvide Rusland og være bagud med 11 point i forhånd i hvert fald. Det vil være en hård tur at komme over til. Ja. Men altså, er der ikke rigtig kommet i gang med, altså alligevel, altså, de har ramt nogle skud, men altså, det er også svært at spille mod det her, hvor Pins bare rammer alt, de skyder udefra. Det kan være en anelse demotiverende for Bærs. Ja. Og specielt, som du også siger, så bevæger de sig ikke rigtig så på nogen spændende vis ned i angrebet. Og det er meget sådan individuelle præstationer, der bærer værket lige nu. Og der ved vi jo godt, at Bærs ligesom har deres force i. Selvfølgelig har de nogle helt vildt dygtige individuelle spillere, men der er også rigtig meget, der kommer ud af deres hold spillet sammen. Det er de altså ikke rigtig gået i gang med nu. Og igen er det også bare Evans, der
der kreerer selv. Det går sådan set også meget fint. Evan Ryan Smith. Evan Ryan med 2 point her. Og så får vi altså også europæiske minutter til David Fiani. Godt at se ham i aktion også. Ja. Og helt sikkert nu en mulighed for ham for lige at bevise, hvad han har i har at skyde med. Ja. Og igen altså har allerede roteret godt i i truppen nu Bærs, men altså Minsk også en meget meget bred trup faktisk. Altså har ja. Ja, men 12-13 stykker i truppen i dag, og så vidt jeg kan se, så så spiller de alle sammen forholdsvis mange minutter. Ja. Og selvfølgelig som alle andre hold, nogen der er lidt mere marginalspillere, men har altså i hvert fald 10 spillere, som roterer rimelig fast. Oj, tæt på at tiske fat i den her. Man selv er lidt forsvaret. Til gengæld så er Galloway op og forstyrrer skuddet. Ja. Lallet op. Oj. Så bliver der kaldt en fejl på Branko Mirkovic. Også et rigtig østeuropæisk navn. Ja. Det var der en del af på, på holdkortet i dag. Det er der. Men altså også vigtigt, at de lige kan få hele halen med nu her. Giver altså altid et kæmpe boost. Rigtig flot forsvar af Minsk, der virkelig presser bakken. Helligert. Ej, god offensive rebound for Galloway. Ja, Thomas Lærke med 3 point. Ej, hold da op, det var virkelig skæv. Virkelig skæv. Selvfølgelig et skud, han skal tage. Ja, det synes jeg ikke, man kan, man kan være sur på mig. Spiller altså lige sin assistant coach ude på bænken her. God screening for Galloway. Ej! Gavrilovic får lige forstyrret Hilliard nok til, at han på en eller anden måde mister bolden. Ja, og ja, altså ikke nok til en fejl, selvom Hilliard gerne har set den komme. Ja. Ui. Og Tis. Gavrilovic. Ingenting der. Ej, altså fint, det er løst af Minsk forsvar her. Mirkovic. Oj. Fejl til David Fiani, tror jeg. Får den her igen. Det er altså lige skub på Gavrilovic. Mirkovic med bolden igen. Og altså prøve at trække holdtiden så langt ned som muligt, selvfølgelig. Skal gerne gøre, at bakken ikke får mulighed for at få et godt skud den anden vej. Gavrilovic. 4 sekunder. Fiani, han skal tage den der hurtigt op i banen. Tager han selv. Langt skud. Ja, lidt skæv. Lidt en skidt start for Bears, men altså intet er selvfølgelig afgjort. Men 14-23 her efter de første 10 minutter, Christian. Ja, de har egentlig bakken har ting at arbejde på, og det er både sådan set offensivt og defensivt. Ja. Det er det. Men de altså, er et bedre hold end 14 point. Det er de. Og de er sådan set også bedre, end at der skal lukkes 23 ind den anden vej. Men ja, de har svært ved at egentlig gøre noget ved Minsk, som sådan set bare rammer stort set med hvert eneste skud, de tager. Ja, de har faktisk, jeg synes faktisk, det jeg er mest imponeret over, det er faktisk mest forsvar. Jeg synes, de kommer ud med rigtig meget fysik. Ja, det er det er som om, det er, ja, det er syget marken lidt, men men de har i hvert fald haft meget godt styr på dem i den defensive end, Minsk. Så synes jeg også, at, at Bertha er kommet ud med lidt en anden mentalitet angrebsmæssigt, end hvad de plejer. Ja. Jeg synes, det er sjældent, man ser dem gå så individuelt til værks. Der har været mange plays, hvor vi bare de smider bolden direkte ned til Ryan Evans, og så skal han bare arbejde selv. Ja. Og de har altså, nu har han godt nok scoret et par gange, men de har altså nok fysik til at stå imod mod ham. Så han skal slå den på fodarbejdet. Han kommer til at, hvis han skal score pointene sådan der hver gang, så kommer det til at være en hård kamp. Ja, det gør det. Og på trods af dig, altså Ryan Evans, han skal nok få sit point, det er ikke det.
men hvis han skal bruge så mange kræfter på det, jamen, så kan det godt være, at det er det, Minsk gerne vil leve med. Og ja, det skal tage så lang tid også. Jeg tror helt sikkert, at Christian har fået lidt stats ind. Bakkenbær skyder 31% for gullet. Ikke helt optimalt for deres side. Nej. Og så tre ud af deres fem field goals kommer altså bag træerne. Så de skal selvfølgelig have lidt nemmere point også. Ja, tre ramte, som du siger, og så tager vi så Minsk. Så har de altså taget eller fået fem træer på kun 7 skud, 71%. Ja, det er, de har skudt nogle vilde procenter lige nu. Det gør de virkelig. I hvert fald Bærs starter med bolden nu her. Der ser det jo sådan set forholdsvist jævnbyrdigt ud over hele det. Ja, altså turnovers, eller undskyld, rebounds hedder det. Også 9-9 der. Ja, lige præcis. Et par assist mere til Minsk, men det har selvfølgelig også noget at gøre med den scoringsrate, de lige er over Bærs på. Ja, lige præcis. Og Hilliard vil gerne have den her selv. Oj, Nimrod Hilliard. Oj! 2 point, Nimrod Hilliard. Han er, altså jeg tror ikke, jeg har sagt det nok gang, men han er så, altså, shifty. Altså, det ser så vildt ud, det der. Og han sætter jo fuldstændig Mirkovic på is der. Ja, det gør han godt nok. Så den her. Oj! Oj! Ja, fint spiller ham. That's Jonathan Galloway. Oh, Galloway, han kan blive vigtig i dag. Det kan han. Jeg synes faktisk, han har gjort det. Altså, forsvarsmæssigt har han været rigtig god her på starten. Og har altså fået forstyrret på skud også. Lige præcis. Han kan være... han kan ændre så mange skud. Han kan både selvfølgelig blokere en masse, men han er også bare en kæmpe mand, der har stående derinde og forstyrrer alt, ja. Alt, hvad der kommer inside. Og så arbejder han også bare helt vildt hårdt, og er faktisk på de dage, hvor han virkelig er aktiv, så får han hævet og suger nærmest rebounds til sig. Ja, det er rigtig. Gør det altså rigtig, rigtig godt. Og jeg tænker også, at han er en, han virkelig kan være god i den her matchup mod Gavrilovic. Ja, helt sikkert. Altså vigtigt, at de har et par mænd, der kan tage kampen op med ham. Nemlig. Det er da alt for bedst, at de ikke får fat i rebounden i det her tilfælde. Har faktisk to mænd, både Galloway og Ongwhite op. Ja. Ui. Mirkovic. Ah. Jo, den vender de med at få. Det ender de godt nok med at få, ja. Han bliver fuldstændig snydt. Så ser Mathis, han kan tage den til kurven her. Giver til Lærke. Ui. Kontrollerer bolden i sidste ende. Oj, en aflevering. Hilliard. Oh, Galloway! Han hænger bare og venter på bolden. Ja, det gør han. Wow. Lidt ærgerligt bare i svaret til, at den der træer ikke går i det. Nej, det var vildt assist. Men altså, Ongwhite vejer lidt op for det. Ja, det gør han virkelig. Oj, jeg slutter her backdoor til gengæld så. Oj, ja, det misser de altså. Og så skal der sættes tempo. Hilliard får en screening her på Galloway. God aflevering til Thomas Lærke. Og igen, som du siger, rigtig forsvar, eller rigtig godt forsvar, Minsk. Som altså fuldstændig lukker ned for det angreb, Bakken har sat op. Ja. Som om de lige har fået lidt mere under kontrol nu her, Bærs. Altså, godt nok også heldig med, at der er beskud, der ikke rammer i, men... Men som om der er kommet lidt mere kontrol for dem over kampen. Ja. Elliot finder Galloway. De er sådan på linjen og skyder to, og det er faktisk en... god fejl for Minsk. Yeah. Galloway, der skyder 50% for linjen, så det kan de leve med, sådan set. Ja. Men
ville selvfølgelig gerne have haft scoring med der Galloway. Jeg synes faktisk, hans form den er, har udviklet sig til det lidt pænere ind over sæsonen. Jo, men det kunne den sådan set godt have ret i. Ikke at den sådan er textbook, så, altså stadigvæk, men... Ja, det vil nok være sundt at sige, men jeg det synes, er sådan er lidt mere flydende lidt på en eller anden måde. Ja, Hilliard. Øj, så Ongwai op og fange den der igen! Ongwai, der altså lige ved faktisk ikke, om det er ham, der bliver tilskrevet de her pointe. Det er det. Det er det så faktisk ikke. De siger, at den giver et point. Dommerne her. Det har jeg svært ved at forstå det kald i virkeligheden. Skal de passe på Bonnet der, der er helt fri? Ja. Ud til Salas. Skæv på den, og så skal det gå stærkt igen på Bears. Og jeg skal tage den direkte til kurven. Det gør han. Oh, Salas pakker ham fuldstændig. Pakket. Altså Bears har faktisk holdt mindst for at score her i, i anden periode indtil videre. Så, og altså også skulle bade med to point nu, så fint lille momentum på dem. Jeg ser sådan set meget bedre ud på flest. Ui, Ortiz. Sådan der, Ortiz. Det er, altså nu, altså det der, det, hvorfor gør han det ikke? Det er det, han skal gøre hver eneste gang. Ja. Og timeout, Smoky Minsk. 23-23. Og i virkeligheden heller ikke en specielt god start for Minsk, som jeg nok bare ikke rigtig er vågen til starten af den her periode. Nej, altså faktisk en skidt start også med et par turnovers for Minsk. Ja, det er det er gået lidt galt selvfølgelig for dem her, men... Lille bitte smule sådan uskarpt, og ikke så... ja, det ved jeg ikke. Professionelt, jeg ved ikke, i mangler bedre. Lidt taber måske lidt hovedet fra starten, men... Jamen også Bears, der som sagt er kommet lidt bedre kontrol, altså... Bærs kommer ud i højt pres her fra start. Svinger altså Salas til at tage bolden op selv her. Ja. Oh, det er tæt på et skridt, kaldte det der. Men også noget af det spil, som tvinger Minsk op i et højere tempo. Og kan være noget af det, der forserer turnovers. Og i bedste fald i hvert fald også giver Bakken chancen for at spille højt tempo. Ja. Tyler! Sindssygt! Hænger han sig ind over ringen og over et menneske. Tyler Ongwai. Og Bakken bærer sig altså i front. Og hvilken måde at få sat sig i front. Ja, det må man sige. Vanvittigt spil det der. Kommer her. Se det her. Også en god aflevering for Tis, men han altså kommer altså bare ind over og hænger der. Vi har set det spil gang på gang. Han lever op i de højde, der omveje. Burnett. Hvad vil Minsk bare tilbage med? Gavrilovic. Øj, og Diouf har kæmpet sig til den. Det er ikke, om han slipper afsted med en fejl her, Michel Diouf. Færs med højt tempo den anden vej. Ja, det skal de altså bare holde fast i. Ja. Jeg trækker håndbremsen, og så langt kan få ud af det. Lop op til Diouf! Ja, to point. Og det er altså et 13 points run, de er på lige nu, Bears. 13-0.
helt vildt flot spillet lige nu, og får netop gang i meget mere, meget mere holdspil. Assistet scoring og... Ja, det må man sige. Og forsvarsmæssigt presser de også meget bedre. Lige nu altså virkelig, virkelig under pres, mens de ved ikke helt, hvad de skal gøre med klatten. Det gør bedst gengæld lige i øjeblikket. Og så har de altså også for alvor fået publikum med nu. Nemlig. Vejlby Risgaard-hallen er blevet aktiveret. Game on. Hedde et hurtigt dribling ud til Ortiz. Chris Ortiz med 3 point. Lidt skæv her, og så skal det altså gå stærkt den anden vej. Hurtigt den anden vej. Den tager han selv. Ja, godt taget af ham. 2 point, undskyld. Og Ortiz vil gerne have den. Hvor den stærkt. Ja, det ligner... Trækker en fejl også. Bliver måske lige reddet til sidst meget sent kald. Ja. Så er det ud til at være en lille smule ude af kontrol, men får altså kaldet med sig. Brænder første. Åh, sætter altså andet. Og bærer sig altså op med 3 igen. Og altså et vanvittigt højt pres for bærer sig, altså. Prøv lige at se det her. Altså næsten stort set alle mænd over på ejl, eller på mindst banehalvdel. Og Young var faktisk tæt på at fange den der. Ja, altså det er Burnett, der har fået æren af at blive dækket op af Young Wai. Den tager, den udfordring, den tager han altså fint op. Skulle ellers lige til at sige, at det var den tvivlsomme ære. Ja. Darko Jukic. 3 point. Fuldstændig fri ovenpå. Ja, altså faktisk meget godt opsat spil her. Og igen, Bakken bliver ved med at presse højt. En vild defensiv line-up, de har inde lige nu, Bakken. Mand til mand, der altså, er det noget af det stærkeste, de kan komme op med. Forsvarsmæssigt. Samtidig så. Mistede de altså ikke noget offensivt at gå med det line-up her? Nej, og så er det jo også. Det her sådan set starting line-up. Det er jo fuldstændig vildt. Ja, det er det godt nok. Hvad man kan sætte på banen fra start. Lowry, 3 point. Trækker Bakken altså lige tempoet. Lidt ud af angrebet, og går til noget af det, vi har set i første quarter. Juf. Men de får altså lavet noget ballade ind under kurven. Ej. Vi er ved med at kæmpe om rebounden, men Minsk ender med at kontrollere. Ja, faktisk lidt irriteret her, Burnett. Synes, det er lidt for stillestående fra blandt andet Lowry her. Oj. Rob Lowry. Virkelig. Oj, der ender med at spille den af sig selv. Oj. Så bliver der faktisk kaldt en fod på her. Jeg ved ikke, om det er dig et replay af det. Jeg synes, det ligner knæet. Ja. Vi får den her. Jeg så ikke andet knæ her på replay heller. Men dømt er dømt. Det er et vildt spil af Salas her. Ja.
Tager lange vej 3 point. Hurtigt skud. Øj. Meget langt også. Ja. Lidt, så også lidt for hastet ud. Ligner faktisk ikke hans meget mekaniske form, han har. Nej, han slap bolden meget hurtigere, end ja, det gjorde han. Se. Darbo kæmper hårdt Darbo, for at kontrollere bolden. Darbo hele vejen til kurven. Øj. Så bliver der altså kaldt en angrebsfejl her. Darbo argumenterer altså for, at han står i no-charge zone her, kommer og replayet. Han står langt inde i, altså i no-charge zone, altså det er, at det går... Det er vildt kaldt det der. Ja, det er... Altså, altså ikke engang, fødderne er ikke engang plantet, han står altså på begge, altså på tæerne. Ja, den, den får dommer triven altså heller ikke meget respekt for. Ja, det gør for, de ikke. Og så... Kibiskohallen. Darbo er altså lige ved at tage lidt revanche. Helt vildt aktivt forsvar af Bærs lige nu. Er det, må man sige? Så er det virkelig svært for Minsk at gøre noget som helst. Oj! Ryan Evans. Der lukker de ned igen. Darko kontrollerer. Over til Darbo. 3 point af Adam Darbo. Bang! Og så får han altså sin avance. 3 point bak Bærs. 34-30. Og altså lidt en, ja, hvis man ikke kan lave en hævnagtig mod en spiller, så må man gøre det mod nettet. Ja, og det gjorde han så. Det må man sige. Fuldstændig fragtfuldt. Det blok her af Evans også. Det er som om, man bliver blokket af tre mand der. Ja, der var aldrig rigtig nogen chance for, at den bold den, skulle op mod kurven. Og så er gave humør i, herude i Risgård i dag. Ja. Lille spillertrøje til heldige Jesper. Dejligt for ham. Minsk har formået at hække sig lidt på Bærs. Ja, på trods af det store run. Ja, det må man sige, altså, der havde selvfølgelig også lidt point at give af, men det her vanvittige forsvar, Bærs startede quarter med, det var jo heller ikke, det kunne simpelthen ikke fortsætte. Nej. Selvom de har spillet godt forsvar, men altså pointene skal jo, de går i på et tidspunkt. Det gør de nemlig. Søger lidt forskellige muligheder her, Minsk. Gavrilovic. For den er altså lige puffet op og lagt 2 point i. De er utroligt dygtige til at finde ham på, ja, de her, de, på deres pick and roll spil. Det er de virkelig. De får virkelig udnyttet hans kvaliteter. Evans over for Salas igen. Snyder ham fuldt ud. Og så snyder Salas jo til Ryan Evans. Lowry, 3 point. Og han bliver er ved. Altså også brandvarm i dag. Brandvarm, Rob Lowry. Diouf bliver fundet af Darbo. Lidt kort. Ja. Ellers synes det er det rigtige spiller også for ham. Ja. Og så er der altså 2 straffekast til Minsk her. Nej. Det var bare... der var bare fod på. Der var bare en fod på. Jeg synes altså, at Ungvej havde de lange fingre ude. Det var de lange tæer. Ja. Simpelthen. De har Lowry baseline her, hvor Evans står og venter, men Rob Lowry, han tryller lidt. Og ender med at holde kontrol over bolden til Minsk. Ja, og altså halvandet minut tilbage her i første halvleg. Og altså, hvis man troede, det var en 50-50 kamp inden kampen startede, så man må sige, det er nok noget, der er blevet bekræftet. Så ville man have ret. Oj! De jo bliver skubbet forholdsvis. Jeg kunne simpelthen ikke se det. Jeg har en dommer i vejen. Jamen, det er jo tendens, der står lidt på banen en gang imellem. Ja, det har de godt nok. Gavrilovic
skridt. Nej, træder udenfor. Undskyld. Ja, for mig der kunne man kalde begge dele. Ja. Men det er også vigtigt for Bas, at de lige får sluttet ordentligt af her i, i første halvleg. Det kunne være fedt for dem at gå til pause med en føring. Men lidt en op og ned, altså op og ned tur for dem indtil videre også, synes jeg. Ja. Det går op og ned og frem og tilbage for Bærs, og det er noget med, hvad de kan, hvordan de holder momentum. Ryan Evans tager den stærkt til kurven forbi Salas. Ja, han har altså noget hurtighed på ham. Helt sikkert, og så den her gang for at undgå at blive blokket, så tager han altså lige op på den modsatte side af kurven. Lowry igen. Lowry. Ja, jeg kan det sådan set godt fortsætte, eller forstå, hvorfor han bliver ved med at skyde. Ja, han er altså brandvarm. Det ser ikke rigtig ud til, at det bliver en 2-for-1 for bakken her. Det er stadig... det begynder at løbe ud, ja. Evans har ellers en... Har en mismatch hernede mod... mod Mirkovic. Ja, så meget fornuftigt, at vi ikke lige har fået sat den ordentligt op med 5 sekunder på skuddet. Ja, lige præcis. Så om de ikke kan få... en træer eller nemt play-up her. Og som du siger, netop for også lige at slutte ordentligt af og holde føring til pause. Det er jo altid en fordel at være foran, det må man jo sige. Det er bedre at sidde i omklædning og være foran i hvert fald. Og kan jeg altså også give en noget bedre stemning for holdet at gå til pause med en føring. Ja, det må man sige. Selvom det måske ikke er... at mere end et par point, man er foran, så er det altså bare vigtigt psykisk, at man ikke skal ud i jagten, men at man har lidt at give af i stedet for. Men altså, som sagt, det er jo i princippet en matchup over 8 perioder, det her. Altså, jo intet er afgjort efter i dag. Men, overhovedet ikke. Det er også derfor, det er lidt mærkeligt at sidde her. Det betyder ikke sådan rigtig noget pointmæssigt i dag, men det handler om at... det handler om at vinde over de to kampe, og så ja, udgangspunktet. Ja, og det var i virkeligheden for lige at trække endnu en streg tilbage til, hvad Simon Bjørnebo sagde inden kampen. Ja, altså også en forholdsvis lang rejse til Minsk i kamp 2, og derfor så kan den her hjemmebane altså gøre en lille bitte, kan gøre en forskel. Ja, det må man sige, og, altså, og Minsk har altså også en rigtig god hjemmebane-statistik, ja, og faktisk i den her turnering. Longwild up! Oi. Finder ikke rebounden der. Trækker en fejl. Jeg ved ikke, om vi kan få et replay af det her. Eller så et frækt indspil, de laver. Rob Lowry. En spiller, som jeg på to perioder bare kan konstatere, laver ikke andet end at snakke med dommeren. Han er konstant over at snakke med dommeren. Og så selvfølgelig har man nogle træer igennem kurven. Ja, det kan han også. Det er klart. Det er det, jeg vil kalde lidt nebengeschæft. Ja. Til hans hovedjob, som er at holde styr på dommeren. Ja. Ej, han har altså faktisk været på nogle ret store adresser, Lowry her. Ja. Han har altså spillet i Alba Berlin i 15-16. sæson. Ja, nemlig. Som har faktisk gjort det rigtig godt for dem. Ja, jo. Sindssygt dygtig spiller. Ja, helt sikkert. Og Alba Berlin har jo i hvert fald i nogle sæsoner også været lige med at få lov at spille lidt mod nogle NBA-hold i preseason. Ja. Det ved jeg så ikke om. Det skal jeg ikke kunne sige, om han har. Jeg ved ikke, om han var med i de kampe der, men han har noget flere års i spil, som godt kunne gøre det op med de her NBA-hold. Altså, Så får vi nok sidste angreb her i første halvleg. Ja, det kan Milovic. Altså ende med, at Mirkovic bliver lukket ind. Jeg presser fuldstændig. 3 sekunder. 2, 1. Og det når de ikke. Nej, rigtig flot forsvar, Bærs. Super afslutning for dem, og dermed ender første halvleg 37-35, men altså en vanvittig tæt kamp, de har gang i. Ja, det er neck and neck, som man vil sige. Det kommer til at være en virkelig spændende anden halvleg, vi kommer til at være vidne til. Og indtil videre rimelig lavt scorende. Ja, det må vi sige. Forsvaret har været meget i scene her, ja. Specielt i anden periode. Det har de. Vi må håbe, at det her kan, at vi kan holde det her niveau i anden halvleg, og så
lige have noget vand, Niels Christian. Vi har brug for lige at fedt stemmen lidt. Ja, og så vender vi tilbage om en 10 minutter. Den dykker for Gavrilović, der starter altså ud til. Men Ryan Evans har noget på fødderne. Ja, det har han i hvert fald. Tager den altså her fra start, og vi scorer bankens første. Der er Gavrilović. Øj! Ja, så fuldstændig højt. Lars, det er virkelig noget. Europa, det er Europa, de har 3 point. Så er vi i gang. Darbo, 3 point. 3 hey. Point for Adam Darbo. Og ja, skyder altså også. Lowry, 3 point. Værsgo. Svar direkte tilbage i Nordabo. Ja. Oi, Lowry. Gode bevægelser. Og 2 point til ham. Godt lagt i. Ja, det er sæson. Ja, ja. Og så kom tilbage fra det. Godt move her. Oi. Ja, godt taget her, ja. Jeg vil altså gerne også i gang. Thomas Lærke, 3 point. Værsgo. Oj, dyb træer, Lowry. 3 point! Det er altså ikke rigtig gået i gang med nu. Men igen er det også bare Evans, der kæmper til. Skyld, der er Kane. Og Hilliard vil gerne have den her selv. Oj, Nimrod Hilliard. Oj! 2 point, Nimrod Hilliard. Det her bolden i sidste ende. Oj, en aflevering. Rundt. Hilliard! Oj, tre point! Hilliard. Oj, så var jeg oppe og fange med den der igen. Så skal det gå slag igen på Bærs. Og Weiss kan tage direkte til kurven. Det gør han. Oh, Salas pakker ham fuldstændig. Han ser sådan set meget bedre ud på Flitz. Oj, Ortiz. Sådan der, Ortiz. Det er, altså nu, altså det der, det giver bakken chancen for at spille højt tempo. Ja. Tyler Longway. Sindssygt. Der er ikke ud af det. Lop op til Juf. Ja, 2 point. Og det er altså et 13 points run. 3 point. Skæv her, og så skal det altså gå stærkt. Så er hurtigt den anden vej. Så tager han selv. Ja, godt taget af ham. 3-2 point. Jeg har fået æren af, at vi dækker op af Ongwai. Den tager, den udfordring, den tager han altså fint op. Den tvivlsomme ære. Ja. Darko Jukic. 3 point. Han bæres lige nu. Ja, det må man sige. Så er det virkelig svært for Vince at gøre noget som helst. Oj! Ryan Evans. Der lukker de ned. Kulær. Over til Darbo. 3 point af Adam Darbo. Bang! Og så får han altså sin avance. Ja. Minsk. Gavrilović. Ja, får den altså lige puffet op og lagt 2 point i. Evans over for Salas igen. Smider ham fuldt bryg. Lowry, 3 point. Og han er altså også brandvarm. Det går op og ned og frem og tilbage for Bærs, så det er noget med, hvad de kan, hvordan de holder momentum. Ryan Evans.
vi er tilbage i Vejlebo-Risgaard-hallen, hvor vi lige banen tro kan nå at gå igennem et statsnedskridt. Vi kan bare lige lave et lille bitte nedslag. Yes, vi har, du har et minuts tid. Go. Det er jo en ufattelig tæt kamp. Men Bakken fører en lille bitte smule, og det kan vi også se på rebound-spillet, og det ved vi jo. Det er vi glade for at snakke om. Men der fører Bakken altså lige 22 mod Minsk 19. Ja. Det synes jeg jo selvfølgelig, det bekræfter os i den teori, at Bakken de tit kan vinde meget på at få taget rebounds. Ja. Specielt offensive rebounds. Noget andet, som jeg synes var super interessant, det er, at Minsk de på de her første 20 minutter har skudt 0 straffe. Ja, det er ret ikke det eneste straffekast. Det er et ret vildt stat, det der. I mit opdrag af basket, så vil det så betyder det simpelthen, at man ikke er aggressiv nok. Ja, og vi har jo snakket om det. Vi føler faktisk ikke, at de har været ikke aggressive. Altså, nej, de har kommet til kurven med, i hvert fald med Gavrilovic. Det står jo altså, at de har 14 point i feltet, men har altså ikke samlet fejl op der, eller kunne formå at komme på linjen på den måde. Nej, det er ret vildt. Også kan du til Bakken Bærs for at holde sig ude holdfejl, selvfølgelig også. Ja, helt altså, sikkert. Men selvfølgelig, Mens skyder lige nu 50% fra straffe, eller undskyld, 3-pointslinjen. Ja. Og det er jo selvfølgelig også en rigtig fin stat. Og også i virkeligheden incitament til at blive ved med at skyde træer, men at de, jeg synes, det er i hvert fald en indikator på, at de godt kunne have manglet at være lidt mere aggressive og sådan gå på kroppen af Bærs, men ja, som vi også snakkede om inden. Ja, vi ser det altså her fra starten også. De gør det en lille smule, og mange af de point, de også har fået i feltet, er også nogle, de bare spiller sig helt frie til. Ja, det må man sige, altså. Der har faktisk været mangel på forsvaret, når de har scoret inside. Nemlig. Men altså, første 2 point fra Gavrilovic. Darko Jukic ind til Djuf. Darbo. Ja, brænder altså den her, men meget fint skud ellers. Lidt ærgerligt for Michel Djuf, han ikke får den lidt tættere på kurven, bolden. Ja. Så har Darko Jukic jo været ude og skifte sko, kan jeg lige spotte. Det sker jo. Han har altså lige fået en lidt mere rød kulør på fødderne. Ja. Samme model, men anden farve. Det synes jeg, det er godt kaldt af dig. Nu må vi se, om det var altså ikke den mest fremtonende spiller i første quarter, på trods af, at han ramte en enkelt træer. Men må vi se, om der er lidt fart og point i de nye sko. Det forholder sig jo rent faktisk sådan med nogle spillere, jeg ved ikke om Darko han er en af dem, men at de har rimelig meget sådan overtro i skoen. Ja. Svedi, og hvis han mener, at der ikke har været nok point i den sko, han har på i første halvleg, så kan de sagtens finde på bare at skifte på den spinkle baggrund. Der er også nogen, der bare gerne vil vise sig frem. Bare være lidt flashy. Det er lidt mere den type spiller, jeg var. Der var aldrig rigtig på en i skolen. Der blev bare nødt til at skifte, fordi jeg havde så mange. Man skal jo kunne retfærdiggøre købet. Ja. Ja, og for mit overforbrug til folk, der rent faktisk spiller basket. Ja, og er gode til det. Ja. Salah Shinonokuren. Så fik du den. Ja. Godt. Darko. Oj. Vi har kaldt for en angrebsfejl her, hvor han lige dykker skulderen en lille bitte smule. Ja. Darko. Ja, okay. Oj. Vi har kaldt for en angrebs. Det er sådan 50-50. Du plejer. Skal vi kalde den det? Du plejer at sige, at jeg godt kan lide no call. Men det er altså også, fordi jeg rigtig godt kan lide no call. Og der synes jeg simpelthen godt, de kunne være slået. Jeg synes ikke, at Gavrilovic gør noget forkert, men jeg synes heller måske ikke, at. Jeg synes ikke, det er fordi Darko han søger kontakten med at dykke skulderen der. Det er egentlig mere for at beskytte sig selv. Ellers et flot blok der af Ryan Evans. Ja, det må man sige. Han har faktisk haft meget godt styr på det defensivt. På trods af, at han faktisk fysisk er kommet op mod en lidt større dreng, Salash. Lowry med bolden skal se, om han ikke kan fortsætte sin 3-points fiesta fra første halvleg. Yeah.
rigtig ærgerligt for Damadabo her. Ja. Hvor han dykker efter bolden for lige at stjæle den, men bliver fanget og ender altså med at blive kaldt for en fejl. Ja, rammer altså lige ind i Gavrilovic ben. Forhægtede ham lidt. Og altså en lidt stille og rolig start på anden halvleg. Kan vi vel godt tillade os at kalde det. Salash. 2 point. Så er Minsk i front. Tilbage i front. Darko Jukic angriber. Trækker altså en fejl på Burnett, ser det ud til. Diouf, klar på en mere. Woo! Så er han tilbage. Og træneren fra Minsk er faktisk lige op og puster. Han er lige op og være lidt en anelse irriterende. Ja, men det er altså ikke nok til at stoppe Michel Diouf. Burnett. Oj, jeg trækker fejlen på Diouf. Rigtig, rigtig godt, at han ikke bliver blokket på den der, synes jeg. Ja, flot taget. Skyder lige et enkelt her. Burnett. Stille og roligt for ham. Oh. Diouf endnu en gang. Oj, der ligner den fejl, det der. Oj. Ja. Altså, Gavrilovic giver mig ikke vanvittigt bare plads til at lande i hvert fald. Overhovedet ikke. På trods af, at Michel Diouf ikke hopper, når han skyder. I hvert fald næsten ikke. Burnett. I posten mod Darbo. Ender med at gå bakkens vej. Slipper med skrækken. Så får Darko Jukic. Det så vildt ud, det der. Det så meget vildt ud. Flot spillet af Minsk. Fremragende. Jukic. Flot spillet af bakken, der finder Diouf under kurven. Ud til Ongwai. Ja, får altså faktisk meget, meget frit skud her. Ja. Det kan de ikke klage om, eller klage over. Og det var jo sådan set rimelig gennemspillet angreb, hvor bolden havde fået lov at arbejde rigtig meget. Ja, det synes jeg. Lowry. Darko ser efter Ongwai. Får den igen. Det er faktisk rigtig, rigtig godt forsvar af Lowry. Ja, det må man sige. Salash over for Evans. Godt lagt i ham. Ja. Trækker den lige over i venstrehånden i stedet for. Så får han altså undgået det her blok for Darko Jukic. Darbo, hurtig skud. Ja, stille og roligt for ham. Godt, han lige får sat en stopper for et lille run. Så jeg Jukic får lov at slippe med en lille fejl. Men du kan jo godt lide no call. Ja, det. Men jeg er enig. Jeg er helt enig. Ja, godt forsvar der, Tyler Ongwai. Over for Lowry blokker den også. Der var fuldstændig lukket. Ja, det var det godt nok. Og det skal straffes den anden vej, Darko Jukic. Evans over for Salas igen. Tager den hele vejen over eller under kurven. To sikre point, og så er der timeout til
Smoky. Og jeg tror, træner Rotislav Vergun er tosset over, at de ikke kommer bedre hjem i det her tilfælde. Altså, det må også næsten være noget af det, som har været på gameplan, det er ja, løb helt hjem. Sikkert. Kom hjem, så de ikke de kommer, rammer altså, jer. De kommer altså vanvittigt stærkt med jer, så ja, det er jo stort set gratis point, hvis man ikke formår at løbe ordentligt hjem. Og timeouten sidder sådan set rimelig løst. Ja. På de to trænere, og det er, som jeg ser det, også noget med at virkelig prøve at kontrollere momentum over kampen. Ja, helt sikkert. Altså, jeg synes faktisk, ja, altså, det er 4-0 run fra bakken her. Jeg synes, det ved ikke, om det var et rette tidspunkt at tage en timeout. Altså, meget, det er meget, meget hurtigt, og det er jo ikke engang, fordi altså, det er jo ikke engang, fordi mens de er ved at tabe fuldstændig den her en kæmpe føring, de har sat over styr, det er altså kommer for at være op. Ja. Yeah. Hvor meget 6 point eller sådan noget. Ja. Yeah. Men det kan godt være, at han lige vil have plantet i hovedet på dem, at de altså skal fortsætte med at løbe hjem. Ja, eller helt så taber de kampen. Altså, hvis han ser noget i forsvarsenden, som er uacceptabelt, ja, så kan det også være derfor, han tager den. Men selvfølgelig også, altså har jo også oplevet, at de lige smed en forholdsvis sikker føring i over anden periode. Ja. Altså, så kan man selvfølgelig lige så godt bare trække håndbremsen hurtigst muligt, så man ikke ja, sætter 13 point men i altså alligevel ubesvaret point. Det er tidligere testen til timeout. Altså, du ved ikke, hvordan kampen udvikler sig, men lad os sige, kampen er tæt til sidst. Og, ja, og alle point tæller jo, så man vil jo gerne bruge sin timeout fornuftigt også. Lige præcis. Mirkovic. Må ikke ramme de 3 point, men god rebound fra Krasinetski. Det var flot. Ja, tak. Altså også en rigtig dygtig trepunktsskytte. Ham var de ikke fra. Øj, vigtigt han får den hånd på så long way, fordi Krasinetski, han kan altså han kan plaffe. Han forstår det der med at kaste en bold i nettet ja, udefra. Det er altså smuk i mindst plaffe, minister. Skyder altså 45% på træen i den hjemlige liga, og jeg tror, det er 42-43% her. Salah skal sætte den hurtigere sted. Godt kommet ind af Michel Diouf. Ja. Og de har altså både Michel Diouf og Galloway ind lige nu. Evans tager den op mod Salah. Galloway kan ikke få tippet den i. Så er Bærs i zone. 2-3. Ja, det bliver sjovt at se, hvad de gør mod det. Lowry, han kan godt lide at skyde. Salah selv. Ja. Jeg ved ikke, om han bliver revet lidt i hånden her. Øj, i hvert fald så tager den hurtigt den anden. Ui. Ja, så bliver der også gået hårdt til den i den anden ende. Ja. Men jeg synes faktisk, det er okay, at der ikke bliver at det er bare en fejl. Ja, ja. Og så der er selvfølgelig ikke mere i den. To skud til Tyler skyld Ongwae. Og bakken kan udligne her. Det gider Tyler Ongwae ikke være med til. Nej. Det er for kedeligt. Han vil ikke være en del af det. Nej. Bakken fortsætter i zonen her. Altså en ordentlig klipper til Salah. Og det ser altså ud til, at zoneforsvaret virker. Så er der lob op til Galloway. Ej! Så tager han altså Tarnetski lige mellem benene. Den mand, han kan altså også bare flyve. Lang. Hurtig tempo den anden vej. Ryan Evans, han bakker Mirkovic ned helt fra træerne af. Vender sig om. Fader. Høj. Rammer altså siden af pladen her.
faktisk sjældent, vi ser det for ham, synes jeg, at han misser den så meget på det skud der. Bærs fortsætter i zonen. Og hvorfor ikke? Det ser også ud som om, at det er lidt stressende, slet ikke kan finde noget ud af det. Det bliver Salas igen. Oj, det er ingen scoring. Vi ser den her. Hvem er det, der får fat i den ring der? Kunne du se det? Om det var Lowry, eller om det var... Ja, Lowry er i hvert fald i gang med at prøve at argumentere for det. Det er der jo ingen tvivl om. Men det er jo ikke noget overraskende. Nej. Og Morten Salas, der kommer ind. Og vi fik lidt public service i pausen om, at hvis han rammer en træer, så rammer han 541. 20. træer for Bears. Og det vil være det meste i historien. For Bears. Ikke i verden. Altså. Eller for Bears i verden. Bakken Bears i verden. Ikke? Jo. Ja. Forsøger sig ikke her. Galloway. Hedder jeg det i stedet for 3 point. Ja, tænker altså måske lidt for meget over den. Oj. Så bliver der kaldt en fejl til Rob Lowry. Lowry. Den der, den er jeg lodret uenig i. Ja, jeg må også sige, jeg synes det så lidt faktisk synes man, at det var Ongwai, der hopper ind. Den her. Ja, okay. Ja. Hvis ikke det skulle have været no call. Så jeg ved simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvad deres argument er for, at det skulle være en fejl på Ongwai. Eller på Lowry, undskyld. Der har min kære tidligere coach, Mathias, stadig jo altid sagt, at en udblokningsfejl, den er gratis. Ja. Så det må den jo også være her. Men altså, den kan jo koste 2 point lige i ansigtet af Tyler Ongwai. Ja, stille og roligt 2 point for ham. Forsvaret falder fuldstændig fra på ham, og så er det altså 2 easy for ham. God aflevering videre ud. Burnett. Det er så god ud. Oj, lige præcis faktisk, ikke. Det havde faktisk en fin retning, den ja. Der, men tager altså lige ringen. Djuf over for Burnett, ud til Salas, sender den videre for den igen. Oj. Ja. Ja, lidt Mustafa, han prøver måske at sælge en angrebsvej til dommerne. Bakken fortsætter i tålen. Er du okay? Ja, jeg er helt fint. Der er lidt med stemme i dag, der er blevet råbt. Elliot. Ej, en aflevering. Så 3 point, så var den der. Og en fejl. Og så er Salas altså den Bears-spiller med flest ramte træer i Bears historie. Ja. Og hvilken måde gør det på? Ja. Altså også en sindssyg aflevering, den der kommer der. Ja, at han finder ham ud af den tyndeste luft. Slynger han bolden over til Salas. Og i virkeligheden Morten Salas også meget, kendetegnet ved ham er jo også nærmest, at han laver de her skud med fejl på ret tit. Kan jeg egentlig sige, at han er ikke ved sig. Oj, Tyler Ongwai. Ongwai tager den stærkt til kurven. Finder Hilliard. 2 sekunder. Nimrod Hilliard, 3 point. Dyb træer. Oj. God angrebsfiberen for Morten Salas. Går rammer dog ud for banen. Ej, det havde også været for meget, hvis det var gået for Hilliard, den der. Ja, det havde det. Det jeg prøvede at sige var, at Morten Salas, han er god til at skyde de her træer med fejl. Jamen, er det noget med det der med, at han får armene sådan lidt ud for kroppen, og der måske er en tendens til, at den bliver ramt, i stedet for dem, der skyder den over hovedet. Jeg synes jo, han skyder lidt foran på en eller anden måde. Og så er det jo... Det er, hvad man har nemmere med lige at komme over og trykke på. Hammer over hænderne. Der er også helt op og pres hårdt. Eller viser sig i hvert fald. Trækker tilbage her. Tilbage i zonen. Vi er der stadig. Show of force. Mirkovic.
Jeg troede, at han skulle op og dunk den der Gavrilović. Et sekund tilbage. Værs får ikke noget ud af den her. Jeg tror lige, de kan skridt på Hilliard her. Ja, det er noget grumt. I hvert fald 52-48 til Bakken Mærs efter tredje periode. Og altså, et virkelig lavt skruende kamp. Det må man sige. Og Bakken har vel i virkeligheden haft de her 3-4 minutter i zone, som har gjort det svært for gjort det lidt svært for Minsk at komme egentlig frem til noget nævneværdigt. Ja. Ja, det må man sige. Altså, de har fået selv lidt stress ud af den zone her. David Nielsen, der får lov til at skyde en træer her. Fin form. Oj. Og det er altså, hvis Elliot her rammer en træer, så donerer Bakken Bærs 10.000 til CSR Aarhus. Skuddet kommer her. Oj. Så vil Anders Amby have gang i Vejlby-Risgaard-hallen. Ja, altså man ved jo aldrig, vi håber ikke, men det kan jo være de sidste 10 minutter til europæisk basket, vi ser i den her sæson. Så det handler om at give den fuld æde de sidste 10. Ja, der er ikke andet for. Elliot. Hårdt forsvar her af Ljutic. Ja, træneren kan godt lide det hårde forsvar. Ja. Og lige mens der er ro på den her kamp, så kan vi lige tage nogle resultater for de andre kampe, synes jeg. De andre kvartfinaler. Det må du gerne gøre. De to slutresultater, det er altså en 1-point sejr og en 1-point sejr. Hold da op. Så det er nogle tætte kampe, vi har haft gang i. Kluisen Apoka, der vinder mod Mette Bayreuth, som Bakken har slået her i hallen. Og Başakşehir, ja, fra Istanbul vinder med en over vindspils. Ja. Og ja, det er da ikke utænkt, at der skulle ske noget lignende i den kamp her. Ja, indtil videre, så er det jo... Og det gør jo bare, det gør jo bare andet opgør i de her ude hjemmekampe endnu mere interessante. At det er jo egentlig bare den sidste kamp, der afgør, at det ikke er et kæmpe blowout. Så har vi selvfølgelig Pina Kardasiaka, der er lidt et overlegent hold i den her turnering indtil videre. Ja, der må vi næsten forvente, at... De fører altså med 7 i Ukraine mod Kiev Basket, så ja. Også meget forventeligt, at de eventuelt kan gå videre. Hedriot. Sådan, ligger den altså i. Og Gavrilović. Der er fejl der. Ja, den bliver også kaldt. Den kan komme og se, men den er altså god nok. Kommer altså lidt på en opfordring fra Burnett, men altså ikke desto mindre, så er den altså god nok. Kigger, ja, altså, bare lidt på, kigger ja. Altså bare lidt på dommeren og ja. Venter på, at den kalder den. Fortsætter i zonen her. God bold over til Burnett. 3 point for ham. Swish! Og altså bare fint spillet igennem her. Ja, det må man sige. Finder den frie mand og straffer Bærs for det. Hilliard og Galloway, two-man game. Finder Salert til hjørnet. Oj! Godt af Morten Salert. Lille floater. Ja, det kan han altså også, det her inside-spil.
Så er det lidt ude af kontrol, det der, men den går altså i for os ellers. Salas kan ikke finde. Og i stedet for, så trækker han, eller for, så begår han en fejl på Nimrod Hedjart. Så er scoring her for Salas rigtig fint puttet i ham. Og det her er måske det lille moment, Bærs skal bruge til at, ja, at køre lidt på. Helt altså, sikkert. Ramme dem, hvor det gør ondt. Ja. Ryan Evans går til... Øj! Får simpelthen trukket en fejl på Burnett, som lige trækker stolen ind. Ude under ham. Burnett er ikke, som jeg også ser det ude, det sidder enig. Han vil gerne have et skridtkald. Du ryster lidt på hovedet. Jeg ved ikke helt, hvad du ryster på hovedet af. Kan du fortælle lidt om det? Nej, jeg tror ikke, jeg vil sætte mere... gå mere ind i det. Nej, okay. Det er fjerde. Det er helt fair. Oi, Hillier, der er i gang med at sætte Lucic på skøjter! Jamen altså, det er så vildt, at han er bare... Altså, han har så meget i sit arsenal, og han kan plante en modstander hver eneste gang. Det er så vildt. De har ingen chance. Der er ikke noget at gøre der. Oj, ja. Og altså, vi har snakket om det her moment i kampen lige nu. Det kan altså være det er så sindssygt afgørende. Det er uden tvivl. Nu Bakken har en chance for virkelig at hamre nogle søm i kisten. Ja, og altså bare skabe sig et vanvittigt godt udgangspunkt til udekampen. Lige præcis. Ja, som du igen nævner, så er det jo altså blot et udgangspunkt til returkampen i Minsk. Ja. Netop det her, når holdene spiller kun to kampe i i de her vind eller forsvind agtige konstellationer, kvartfinaler og så videre, så skal det jo lige altså bare resultatet gå ud på. Ja. Altså og man ved bare med de her udvalgkampe, at der kan det altså pludselig gå stærkt. Det er det, vi ser for nu. For ja, præcis. Lige pludselig kan de bare... Ja. Der kan det rende, altså, løbe totalt løbsen, ja, den forkerte vej. Gavrilovic, der kommer ind og får et par straffekast her. Gavrilovic. Skyder 74% på sin straffekast. Altså en rigtig fin allround-spiller, synes jeg. Ja, uden tvivl. Han er meget... ja, hvad skal man han sige? Han er solid. Altid solid. Han leverer faktisk rigtig, rigtig flot forsvar, synes jeg. Han leverer gode procenter. Lop op! Ui, til Ortiz. Han har trukket en fejl med på den. Jeg synes, hvis jeg havde et lille hviderussisk statsborgerskab i lommen, så ville jeg måske synes, der er lidt... der er lidt kaldt. Kampen bliver kaldt lidt til den ene side lige nu. Ja. Det er til fordel for set med danske briller for os. Ja. Ej, det må man... Jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, at... Går han ikke lidt efter bolden, måske? Jo, altså, det kan godt være. Ortiz rammer første. Skal vi se, om han også kan få puttet det andet i. Ned gennem nettet. Det kan han ikke. Lowry, der får lov til at løbe den anden retning. Oi. And one for Rob Lowry for at få lov til at scoring med her. Og det kan jo være sådan et tidspunkt, hvor han skal steppe op. Ja, det der, det lignede en mand, der var på vej på mission. Ja, vanvittigt godt scoret det der. Jeg har lige hamret lidt ned over armen på Hilliard.
Sætter også straffekastet. Evans over for Salas. Op til Jukic. Ja. Oi! Det er lidt underløbet her, synes jeg. Men det kan godt være, at de vurderer, at det er lidt af et godt stykke tid efter, ja, han har lagt den i. Jeg skulle til at sige, at det var sådan rimelig sent. Han kommer til at stå lidt forkert i virkeligheden, ja, bare. Masser af fart på, på bolden her for Minsk. Burnett. Oh. God pump fake. Oi! Burnett. Altså tæt på. Og får lige slået bolden og hånden, så han ikke får lov at gå op og dømme den. Som udgangspunkt egentlig en, synes jeg, okay fejl at lave der. Det er godt nok Burnett, der skyder 87% straffe for Minsk. Men det momentum, det Dunk kunne have givet. Ja, præcis. Det er klogt. Klogt er, eller en klog fejl hedder det. Ja. Han har også et rigtig pænt skud, synes jeg. Ja. Burnett. Får en god bue på i hvert fald, og det resulterer altså ofte i, at den ryger lige igennem. Op til Diouf. Fint, faktisk fint spil. Ja. Af Evans. Og under normale omstændigheder, så ville Diouf også have lagt den i. Lowry over for Hilliard. Oj. Så bliver det måske lige lidt for vildt. Der er Kyrgis den anden vej. Ja, altså lidt one-man-army show, han kører her. Ja. Jukic, Leonard Evans. Ongwai, 3 point. Oj! 3 point, ja, og så får træneren netop en teknisk fejl. Det er fuldstændig korrekt dømt, det der. Det er helt vildt usportslig adfærd af træneren. Det er helt sindssygt, det han er gang i der. Den russiske træner går simpelthen om bag, vi har nærmest dækker. Præcis. Jeg ved ikke, om vi får den her. Vi kan se, kommer altså farne op. Prøv at se her. Ja, det er simpelthen så sygt dårlig stil. Ja, altså. Det er virkelig... Det er bare så dårlig stil. Og det bliver straffet, og det er, altså, du nævnte det tidligere i kampen, det, at han lige er inde og vende. Ja, er, præcis. Altså, det er kun rigtigt, at han får, får den mod sig. Ja, det er imponerende, at han kan stå og prøve at argumentere for, at han ikke skulle have haft den. Nej, det er simpelthen ikke... Lidt pinlig opførsel, synes jeg, men... Selv hvis han virkelig ikke... Selv hvis skuddet ikke blev ændret af det, så hører det bare ikke til. Nej, præcis. Ikke, altså... Om ikke andet, så er det for at statuere et eksempel. Helt håbløst usportsligt, altså... Men ja, alle knep gælder i krig. Nu er det jo bare sport. Ja. Og det er godt at snyde, indtil man bliver opdaget. Ja, det... Men her havde han altså fingrene langt nede i kagedåsen. Det havde han virkelig. Burnett til kurven. Den er ikke Mirkovic. Ui. Bakken holder stadig tempoet. Darbo. Faker. Så er det over. Der kunne jo kigge 3 point. Finder desværre ikke nettet. Lowry til Mirkovic. Til Burnett. Tilbage til Mirkovic. Ja, du snakker om, at bolden den flyver hurtigt rundt. Ja, det er jo undskyld. Der er meget fart over feltet her. Det må have godt det der, og Lowry løber altså ikke hjem. Så skal der altså sættes tempo. Lob op til Evans. One out of 10 hops. Time out til Smukke Minsk. Og Bakken Bæres altså op med 11-69-58. Very nice. Very nice for Bakken Bæres.
Ja, altså U17-drengene for Skovbakken, der fik jeg fat i, at de var blevet mestre. De var blevet pokalmestre. Pokalmestre. Ja. De har også en pokal. Så. Ja. Det kan du have ret i. Ja. Det burde du have set. Ja, det keder jeg. Så du så. Jeg keder det. Ja. Ej, pokalmestre til U17, Skovbakken. Ja. Bærs. Ja, altså, lad os sige, at de kan holde det her. Det er altså et vanvittigt godt udgangspunkt til, til udkampen i Hviderusland. Men altså stadig en del minutter at spille. Så ja. Altså meget, det kan både altså, gå op og nå og gå ned. Kan det i hvert fald. Ongwai, det kaldt for en fejl her på Mirkovic. Bakken er tilbage i, i zoneforsvaret. Ja. Mirkovic 89%. Ja. Det er også acceptable. Han ligner lige typen på sådan en, der bare står i hallen og skyder straffe. Ja, det er rigtigt. Altså fra klokken 10 til klokken 4 om natten. Ja, så er det lige selvfølgelig træningen. Ja, ja. Der står han også bare og skyder. Jamen det er jo det her, det er efter træning. Det er efter træning. Ja, ja. Står her hele natten for at skyde straffekast. Okay. Bakken prøver. Djuf. Bakken prøver at spille sig frem til deres lille lob play til Ongwai. Rebound, Ryan Evans. Yeah. 2 point. Altså, der bliver ikke sat et krop på Ryan Evans, så er det nemt for ham at lægge de to i. Ja. Yeah. Og det lykkedes overhovedet ikke for mennesker. Ja, det får jeg sagt for tidligt. Mirkovic ser ud til, at de har svært ved at spille sig frem til noget i zonen. Darko. Straffer Kuren! Straffer Salas! Jesus, hvor kommer han bare ind og rammer ham fuldstændig. Øj, godt spillet. Ja, flot spillet ned til Bonat. Bliver der kaldt en fejl her på Adam Adabo. Prøv lige at se det her. Døj! Ja. Iskold i udtrykket er han bagefter, der er Hjukic. Stille og roligt. Han har bare scoret 2 point. Ja, ja. Hvad var det jo ikke? Der er vi lidt mere... kører vi lidt mere med de spanske temperamenter her, ja, i boksen. Bærs tager en timeout. Foran med 13 point nu, Bærs. Det ser faktisk rigtig, rigtig fint ud nu. Super, super fin fjerde quarter, specielt. Og jeg vil sige, når man kan holde sin modstander på 60 point med 3 minutter tilbage i kampen, så skal man også ja. Altså gøre en lille smule ved det selv. Altså, og jeg kan se, at Pinja Kartesier kan også være at gøre det helt ondt ved Kiev Basket. Altså får med 76-60, så de har lige scoret 3 point mere end base, en base, undskyld. Men ellers nogenlunde samme stilling der. Så Pinja ser ud til at være nogenlunde klar til semifinalerne. Ja. Altså, ja, lige præcis 2 minutter og 59 sekunder tilbage. Ja. Yeah. Der er stadig lige lidt tid at holde koncentrationen i, fordi det ville være dumt at begynde at spille point som helt umotiveret nu her. Nemlig. Spille en rigtig flot defensiv kamp, Bakken, synes jeg, så... Ja, det er begyndt at se noget bedre ud. Altså, første quarter, den var uskarp. Meget imponent, de holdt dem på 37 point i løbet af de sidste næste 3 quarters. Det er altså virkelig lukket sammen, og den her anden halvleg, der er den zone, de er gået til, den har virkelig fungeret. Ja. Og har virkelig
altså ja, det spiced det lidt op. De er virkelig, de ser stresset ud. Præcis. Og brænder altså her, Burnett. Og det er altså nogle point, de ellers havde brug for. Ja, alle point er det brug for. Darbo. Bang! Og så er de altså foran med 15 point. Man vidste godt, at Smoky Minsk var til at tale med, men det er også dukket lidt af her i fjerde periode. Godt forsvar, Dark Jukic. Forsvaret bliver ved med at være sublim. Ja, det er helt vildt. Altså, jeg tror, at Steffen Mik, han er to nat sammen op for at sige, nu holder vi altså lige ved det sidste, og så smadrer vi dem. Ja, skal de bare udnytte, at de har taget pusten fuldstændig fra Minsk, og så bare lukke den her kamp helt ned. Onway. Oj, jeg så går det stærkt den anden vej. Lowry. Modsat, så kan Minsk altså ikke bare give op nu. De bliver nødt til at hente alt, hvad de kan. Godt lagt Diaz Alash. Kommer der altså et hornspil, har set ud til. Ja, Darbo, han har lige arm lidt for langt rundt om Lowry. Ja, kroger altså lige en lille smule, og den kan selvfølgelig godt dømmes. Ja. Jeg synes egentlig også, den er god nok. Det er også en af de her ting, hvor man kan altså opnå en ret stor fordel ved at holde om modspilleren. Oi. Tre point. Tre vigtige point. Jutic. Jutic. Der faktisk har været, jeg ved ikke, om han har været deres bedste, men han har gjort det godt i dag, synes jeg. Ja, det han har leveret masser af gode aktioner. Jukic. Onway. Darbo. Og i step back. Dang! Så er den altså på 13 igen. Ja, fejl her, Ryan Evans. De skyder faktisk rigtig gode procenter generelt som hold. Mennesker har skyder 80% fra linjen, så faktisk et rigtig, rigtig godt hold på, ja, den, det, på det punkt. Altså ingen, der skyder under 70%, det er faktisk rigtig flot. Så lad os brænde begge, men altså en offensiv rebound her. Jutic. Burnett, 3 point. Darbo, masser af tempo måske her. Har ikke rigtig nogen med sig. Ja, ender med at træde ud over sidelinjen. Ja, prøver lidt at... Det er lidt presset ud af to mænd her. Faktisk godt løst af menneske i det her transition. Vigtige 55 sekunder for... Ja, for begge mandskaber. Ja, det må man sige. Bakken bliver ved med at rotere rigtig flot. Lowry. Oj. Brænder. Og det er altså nu, vi ser det her taktisk spil komme ind med, at man... at man godt kan tænke lidt i possessions nu her. Evans kalder sin holdkammerater væk og vil have Burnett for sig selv. Skyder! Ja. Og så sidste possession, ind på sig, eller vi ser altså træneren her fra Minsk. Værgund, der er... Salas og Lowry til at arbejde sammen her. 3, 2, Salas sidste skud. Ingenting. Det betyder en sejr på Bakken Bærs på
til Bakken Bærs på 79-66 i Christianien. Det er jo et godt udgangspunkt. Ja, virkelig, virkelig flot. Og specielt fjerde kvarter, der har Bakken bare set sindssygt skarpe ud. Specielt i forsvarsenden, hvor det bare hvor det, alt det gode starter fra. Og ja, får jo bare et virkelig godt udgangspunkt. Og hvad skal man sige, nogen S på hånden. Når de går til bordet nede i Hviderusland. Ja, det må du sige, altså et rigtig godt udgangspunkt. Den bliver spillet næste uge onsdag kl. 17. Ja. Og den kan altså ses på YouTube, så vidt jeg erindrer. Så, vi håber, at folk har nyt oplevelsen i dag, og at de sidder med næste uge, for det bliver altså spændende, selvom Bakken Værs har fået en nogenlunde stor sejr her. Tak for jer. Tak for jer.